en orden, når Mads i Horsens, ikke? Det kunne kraft det med lige ligne ham. Ved du hvad, de har lidt træt. Sæt nu mange knapper der, hva'? Kom, ja. Hvis du kommer med mig. Kan I hygge, drenge? Hold kæft, hvor er der mange flinke folk her. Må jeg få din autograf? Hvad? Jo, selvfølgelig da. Hvad hedder du? Rasmus. Okay, til. Rasmus. Sådan. Tak skal du have. Ha' det rigtig godt.